når vi så kigger fremad mod 2016, så vil jeg sige, jeg tror, vi har et rigtig godt landshold i mange år. Jeg havde et stort mål for nogle år tilbage, både på damernes og herrenes vegne. Det var, at vi skulle til OL med begge hold for første gang i historien. Det skete jo så. Og nu er det næste mål, at vi skal have begge hold afsted, men vi også skal have medaljer. Jamen altså, nu har jeg spillet 3 VM-finaler og tabt dem alle sammen. 2 af dem i forlænget spilletid. En gang med ungdomslandsholdet i Brasilien, hvor vi tabte til Sverige i forlænget spilletid, og så en gang til Frankrig i forlænget spilletid, og nu til Spanien her sidste gang. Ikke? Så det er mit helt store mål. Jeg kunne utrolig godt tænke mig at blive verdensmester. Hvis vi kigger på dansk herrehåndbold, så mangler vi jo en OL-medalje. Den skal vi have, og meget gerne i Rio. Kom lidt mere! Yeah!